travlhed fra morgenstunden i kongens have. Den har været hektisk, men den har været hektisk på den gode måde. For det kræver lidt at arrangere en løbetur for mere end 7.000 mennesker, inklusiv kronprins Frederik. Vi er selvfølgelig glade for, at han kommer, men vi gør vores bedste, og det gør vi for alle, uanset navn og titel. Skal lige have banket den her op, den sidder også fast. Selvfølgelig skal der være ekstra sikkerhed. Vi kan ikke have nogen knaller ind i kronprinsen. Kronprinsen skulle selv deltage på den korteste distance i Odense, milen. Det skabte forventninger hos et par af de andre deltagere. Jeg garanterer, hvis det er, jeg lige får glimtet af ham, så jeg kan tage et billede af ham. Er det lidt ekstra specielt at skulle ud og løbe, når nu kronprinsen kommer og løber også? Nej, det må jeg sige. Det er første gang, jeg prøver. Så det er det, ja. Tror du også, han glæder sig til at komme ud og løbe med dig? Det er slet ikke i tvivl om. Det var dog ikke alle, der havde store forventninger til dagens æresgæst. Ja, en mørm, som så ikke har løbet bare forbi her. Selvfølgelig er det også interessant, at Frederik her kommer, men altså, det er alle de glade mennesker, der er med i sådan nogle arrangementer, der er så dejligt. En af dem, der helt sikkert skulle i kontakt med kronprinsen, var den tidligere massør på fodboldlandsholdet, Allan Poulsen. Og det var ikke uvant for den erfarne fynbo. Jeg skal jo stå og tage imod ham over ved den sluse derovre, hvor jeg skal få ham igennem. Ikke? Og jeg har ventet på ham før. I 86, da vi skulle til Mexico, der stod jeg og ventede på ham og hans bror. Så jeg har ventet på ham nogle gange efterhånden. Så han er vant til at blive taget imod af dig? Det ved jeg ikke om han, men han kan sikkert ikke kende mig mere. Jo, ikke? Men har været ved landsholdet også nogle gange, når vi er ved landsholdet også. Ikke? Så. Efterhånden som eftermiddagen og kronprinsens besøg kom nærmere. Så glæder vi os jo til at komme i gang. Vi glæder os også til at få royal besøg igen for anden gang her til Royal Run. Prøv at høre, jeg har glædet mig til hele dagen som lille barn, og også når han kommer her. Og efter timers venten blev spændingen forløst. Overvåget af fynboen Allan Poulsen fandt tronarvingen sin vej til startboksen. Og for en stund blev kongens have til prinsens løbebane.